Den næste virksomhed på scenen giver dig mulighed for at låne penge ud til to slags klimavenlige projekter. Har du minimum, du skal minimum have 10.000 kroner ekstra i baglommen, og så kan du altså få lov at låne penge ud til solcelleparker og klimavenlige boliger, og så kan du få renteindtægter ud af det. Lige om et øjeblik, så overlader jeg ordet til Crowdtons direktør, Oliver Peters. Men først så skal vi som vanligt her i Aktionærforeningen sige, at vi ikke har nogen holdning til, om det er en god eller en dårlig idé at investere i de selskaber, der bliver præsenteret. Vi opfordrer dig til selv at undersøge sagen grundigt, og især selvfølgelig risikoen i de forskellige selskaber. I kan allerede nu stille spørgsmål til Crowdtons direktør, Oliver Peters, og det kan I gøre ind på Aktionærforeningens Facebook-side. Og jeg stiller spørgsmålene videre efter oplægget. Så nu vil jeg give ordet videre til dig, Oliver Peters. Jamen, tak skal du have. Oliver hedder jeg. Jeg er direktør, som der blev sagt, i Crowdton. Vi er en ny virksomhed. Vi lancerede her i slut august 2020, så det er en relativt kort erfaringsbase, vi har med Crowdton. Men vi bygger på det, der hedder Upton Group. Jeg har selv en rolle som bestyrelsesformand i Upton Group. Upton Group er et selskab, der har 12 år på banen. Vi har igennem den periode startet med at udbyde investeringer i solcelleparker og de sidste 5 år også i boligudlejningsejendomme i Danmark. I den periode, vi har været i gang, der har vi fået lidt mere end 3.000 danske investorer med ombord i vores projekter, investeret for lidt over 23 milliarder kroner i solcelleparker og i danske boligudlejningsejendomme. Det, der er nyt for os, er, at vi nu gør det på en ny digital platform. Tidligere har det været aktier, nu er det lån, vi formidler fra 10.000 kroner og op efter. Jeg har tidligere været med til nogle af de aktionærure, der har været tilbage i tiden. Jeg har været med i Kolding, jeg har været med i Aarhus, i København, i Aalborg. Og det var dengang, vi kunne møde fysisk. Og der fik vi egentlig en rigtig god feedback fra mange af jer medlemmer. Men noget af det, vi også fik at vide, det var, at minimumsbarrieren i projekterne i Upton og Consenton var på 750.000 kroner, og skal man lave en fornuftig risikospredning i sin opsparing, jamen så er det bare et for stort beløb for rigtig mange. Så det har været en af årsagerne til, at vi har stiftet Crowdton. Det har været for at øge tilgængeligheden til vores investeringer og gøre det muligt for flere at være med. Hvis vi kigger på agendaen i dag med grønne investeringer, så kan der være mange gode årsager til at kigge ind i det. Og det er jo ikke sådan, at den ene er bedre end den anden, og der er nogen, der gør det af én årsag, og nogen gør det af flere. Men først og fremmest, så kan vi konkludere, at der er jo et kæmpe behov for at gøre noget godt for miljøet, for at reducere vores CO2-aftryk. Og det er der en del, der bruger som motivation for at kigge ind i vores projekter. Men det er også en investering, og når det er en investering, så skal der også gerne være noget mere med end bare det med hjertet. Der skal også gerne være et økonomisk rationale. Og heldigvis kan vi konstatere, at hvis man kigger på grønne aktier, nu hørte vi et godt bud, synes jeg, spændende bud inden mit indlæg, jamen så har grønne aktier har generelt været enten vi kigger 12 måneder tilbage i tiden, 3 år tilbage i tiden, 5 år tilbage i tiden eller 10 år tilbage i tiden, jamen så har grønne aktier outperformet det, man kan kalde sorte aktier. Så historikken er også med os. Så kommer jeg lidt senere ind på risicien i det, så det vil jeg ikke sige så meget til her. Men det er jo sådan, at med os både mennesker og os investorer, så har vi også lidt en tilbøjelighed til at være flokdyr. Vi orienterer os nogle gange imod, hvad andre gør og ser, hvad gør de, og hvor har de eventuelt haft succes. Og der er jeg glad for at kan fortælle, at i vores tilfælde, både når vi taler om investeringer i solceller, eller når vi taler om investeringer i ejendomme, og særligt i klimavenlige ejendomme, som jeg kommer ind på lige om lidt, jamen så er det et område, som i en del år har haft stor bevågenhed fra nationale pensionsselskaber og også internationale store kapitalfonde, store pensionskasser, investerer i stigende grad ind i solcelleparker, vindmøller og nu også grønne ejendomme. Så der kan være mange grunde til at interessere sig for den her slags. Man må også konstatere, at kigger vi lidt ind på den måde, vi lever på i Danmark, det synes jeg også det sidste indlæg lagde op til, jamen så har klimaet også brug for, at vi gør noget. Vi har en livsstil, som kræver, at vi skal tænke og agere en lille smule anderledes, end vi historisk set har gjort. Det er sådan, at vi danskere i gennemsnit forbruger 17.000 tons CO2 om året, og det er et lidt abstrakt tal for mange, men hvis vi sådan skal have det lidt ned på jorden, så kan jeg fortælle,
at det er mere end dobbelt så meget som den gennemsnitlige verdensborger bruger, og kigger vi på nogle af de mål, vi har både på national plan, på EU-plan med FN's målsætning, Paris-aftalen osv., jamen så kigger vi faktisk ind i et mål om at reducere det aftryk med hele 70%, og det skal ske i de kommende år. Så der er ingen tvivl om, at den måde, vi lever på, der skal vi ind og justere på det. Og der er nogle ting, vi kan gøre, som kræver store ændringer af os, og der er nogle ting, som kræver lidt mindre ændringer. Så vi kan selvfølgelig hoppe på elbilen, vi kan gå på det, vi hørte før med delebilsordninger, som flytter noget. Vi kan spise en bøf mindre om ugen eller måneden. Det flytter også nogle ting. Men noget af det, som for alvor flytter, det er noget af det, som jeg vil prøve at redegøre for, hvad vores erfaringer er med. Og det er dels med solceller, og det er dels med ejendomme. Det er sådan, at kigger vi i EU, så 70% af det CO2-aftryk, EU sætter, det kommer fra energiforbruget. Så hver gang vi for eksempel lykkes med at lukke et kulkraftbaseret energianlæg og erstatter det for eksempel med solceller eller vindmøller, jamen så har det en meget, meget stor impact på vores CO2-aftryk i Europa. Vi hørte før, at når vi taler om biler, så er der en fokus på, hvor stor en del af det, der kan genanvendes, og når vi taler om solceller, så har vi en hele 98% af solcellen, der kan genanvendes. Det er jo kobber, det er silicium, det er aluminium, så der er en meget, meget stor, skal man sige, recycling-element i solceller, når de engang har stået der i de her 30 plus år, som er den forventede levetid. Noget af det, vi godt kan lide, noget af det grønne ved solcellerne, det er jo ikke bare, at det producerer en grøn strøm, som er godt blandt andet for bilerne og de andre ting, men det er også en case, vi kigger ind i, hvor at det CO2-aftryk, der er ved at producere en solcelle, jamen det er allerede dækket ind efter 2 år. Så det tager kun 2 år at neutralisere den påvirkning, der er ved at producere solceller. Det var sådan en lille smule om det grønne ved solcellerne. Så vil jeg prøve at sætte et ord på, hvorfor vi interesserer os ikke bare for boligejendomme, men i stigende grad for klimavenlige boliger. Men det gør vi først og fremmest, fordi at når vi kigger på global plan, så hele 40% af den globale energiforsyning, den går rent faktisk til at bygge boliger og så til at drifte vores boliger. Og de 40%, dem kan vi godt forvalte en lille smule bedre. Og jo bedre vi gør det, jamen, jo mere reducerer vi klodens CO2-aftryk. I ser her et billede af et konkret boligprojekt, vi er ved at opføre. Og hvis vi går ud og spørger og kigger i de analyser, der findes, så for eksempel Bolig Danmark har været ude og spørge et repræsentativt udsnit af danskerne. Der siger 38% af danskerne, at de vil gerne bo i klimavenlige boliger. De er også villige til at betale en højere husleje. Og det, der driver den vilje og det ønske om at bo i klimavenlige boliger, det er jo 2 ting. Det ene er, at det er hjertet, der taler hos nogen, men det er jo lige så meget økonomien i det, fordi vi ved, at bor vi i en klimavenlig bolig, så kan vi godt betale en lidt højere husleje, men til gengæld så sparer vi på driftsomkostningerne, og så er det også økonomisk en god idé. Danmark er jo et parcelhusland. Vi ved fra Boliga-tal, at vi kan se, at huse, der er energimærket A kontra f.eks. energimærket C eller D, de har en højere kvadratmeterpris, og de har i gennemsnit 6 måneder kortere liggetid, når de bliver sat til salg. Det vi tror på hos os, det er, at når vores ejendomme på et tidspunkt skal afhændes igen, hvad enten de bliver solgt enkeltvis, eller det måske er en pensionskasse, der køber dem, så vil vi også se, at i fremtiden vil det være mere attraktivt at sælge en klimavenlig bolig end en ikke klimavenlig bolig. Så vi mener, at det er 2 bud på gode, grønne, klimavenlige investeringer, hvor vi frem for alt også kan dokumentere effekten. Det, man konkret investerer i hos os, jamen det hørte I indledningen, det er ikke en aktie i det her tilfælde, det er et lån, man yder. Vi har basalt set 2 grundprodukter. Det ene er nogle klimaboliger, vi opfører, og investerer man i dem, jamen så er det i opførelsen og den efterfølgende drift, der giver et cashflow, der gør, at vi er i stand til at lave et overskud, og dermed kan betale rente på det lån, som I kan være med til at komme med. Kigger vi på solcellerne, så er det et meget stort projekt, hvor vi i dag allerede er i gang med 275 solcelleranlæg.
De er placeret i 7 europæiske lande, og så er der en afstikker i Canada, hvor vi har et par store anlæg over. Men det er den store fond, som er Europas største solcellefond, man låner penge ud til. Og det, der er særligt kendetegnende for drift af solceller, det er, at det er en utrolig stabil case. Vi har været i gang i 12 år med drift af solceller. Kigger man på de forecast, vi har haft på vores anlæg, hvad de har produceret af strøm fra dag 1 og helt frem til sommerferien i år, så har vi haft en positiv afvigelse på 0,38%. Og det fortæller en lille smule om, hvor stor forudsigeligheden er i solcasen, når vi samtidig har solgt den strøm, vi producerer på vores solceller, på 20-årige kontrakter. Så hvad enten det er vores klimaboliger eller det er vores solceller, så er det en driftscase, hvor vi kan forudsige med stor nøjagtighed, hvad er det for nogle indtægter, vi har, hvad er det for nogle udgifter, vi har. Vi kender dermed hele vores cashflow, og derfor er det en mulighed for at investere ind i et forudsigeligt cashflow, hvor man kan få en fast renteindtægt i den periode, man ønsker at være med. Hvis man skal være med i vores projekter, så er der nogle valg, man skal foretage sig. Det første valg er det ejendommen, man synes er interessant, eller er det solceller? Det næste helt naturlige valg, man kommer til at gøre, jamen det er, om man vil kigge ind i en periode på 5 år, en periode på 10 år eller en periode på 15 år. Og det sidste valg, man skal gøre op med sig selv, jamen det er, om man ønsker at få renter udbetalt kvartalsvis, eller man ønsker at få renterne udbetalt ved afslutningen af den 5, 10 eller 15-årige periode. Men renten ligger i niveauet 3-6,5%, afhængig af hvilket valg, man ender med at foretage. Så er det investeringer, hvor det tidligere har været fra 750.000 kroner og op efter. Det er det, vi nu med vores nye kanal Crowdton har ændret ved, så nu er det fra 10.000 kroner, man kan gøre det. Og dermed håber vi jo, at vi har gjort det tilgængeligt for mange flere danskere at være med. Så foregår det online. Jeg har et billede her på skærmen, hvor I kan se det, I bliver mødt af, hvis I går ind på crowdton.com. Så tanken er, at I opretter jer selv derinde, I finder det projekt, der eventuelt tiltaler jer, eller de projekter, der tiltaler jer, så gennemfører I en betaling. Det kan være en bankoverførsel, det kan være MobilePay, det kan være med betalingskort, og så er I ellers i gang. Og jeg sagde indledningsvis, at vi startede i slutningen af august måned. Vi havde i morges, inden jeg tog herind, 154 investorer, som har været inde og gå med på den her platform. Så jeg kan i hvert fald sige, at det er muligt at gøre det, og det fungerer. Så er det jo sådan, at når man taler om investering, så har vi jo nu været inde på, at det er en mulighed for at lave en grøn investering med en effekt, vi kan dokumentere. Der er et afkast, som ligger på de her 3-6,5%, afhængig af, hvad for et projekt I ønsker at gå med i. Men der er også en anden del af det her, og det er jo det, der drejer sig omkring risiko. Vi fik for nogle år siden fra EU et værktøj, som hedder en summarisk risikoindikator. Alle os, der udbyder finansielle investeringsprodukter, vi skal oplyse, hvad er risikoen ved det pågældende produkt ved hjælp af den her summariske risikoindikator. Og det, man i praksis gør, det er, at man går ind og tager minimum 500 datasæt tilbage i tiden, bruger en beregningsformular, man har fået stillet til rådighed, og så skal man redegøre for, hvad er risikoen på en skala fra 1 til 7. Og det, I kan se på skærmen, det er, at 1 er den laveste risiko, 7 er den højeste risiko ved den pågældende investering. Og hvis man vil have meget lav risiko, jamen så er det for eksempel at putte pengene i banken. Der er aktuelt heller ikke så meget afkast at hente der. Lidt højere risiko, så er vi for eksempel i en dansk, svensk, tysk statsobligation. Det kan være danske realkreditobligationer. Der er heller ikke meget afkast aktuelt at hente der. Og så kommer vores produkt med solceller med en risiko klassificeret til et 3-tal. Det vil sige, at vi har lidt større risiko, end man har i realkreditobligationerne eller statsobligationerne, men man har et stort hop op afkastmæssigt til de her 3-6,5%, afhængig af, hvor længe man ønsker at binde sin investering. Vi har vores ejendomme. Det er en risikoklasse 4 i den her sammenhæng. Og når det nu er Dansk Aktionærforening, vi taler om, så rigtig mange af jer er jo selvfølgelig vægtet meget mod aktier, og i den her sammenhæng, I kan gå ind på Morningstar, eller I kan prøve at kigge på nogle af de produkter, man kan få hos bankerne og pensionsselskaberne, så er aktier i den sammenhæng en risikoklasse 6. Og det betyder jo ikke, at aktier ikke er rigtig godt. Det er fantastisk, og det skal man have en del af. Det har jeg selvfølgelig også selv. Men det, man ser med den her risiko,
skala fra 1 til 7, der er, jo længere man bevæger sig ud, jo større er variansen. Og variansen i den her sammenhæng, det er jo både i positiv forstand, lige så vel som det er i negativ forstand. Så jo længere man bevæger sig ud på den her risikoskala, jo større udsving skal man forvente, der er. Og vi ligger som en mellemrisikoinvestering 3 og 4. Vi har været i gang med det her i mange år. Vi kender cashflowet for det. Og det er derfor, vi har valgt nu, i stedet for at udbyde det som en aktie, at udbyde det som et rente, hvor vi giver en fast rente i den periode, man ønsker at binde sig. Så det var en lille smule omkring risikoen, og hvordan det bliver vurderet med de værktøjer, myndighederne stiller til rådighed. Så kan man jo sige, at hvis vi gør noget godt for miljøet, hvis vi har et afkast, der er fornuftigt i forhold til risikoen, jamen så må der være en hage et eller andet sted. Og hagen i den her sammenhæng ved os, det kan jeg jo lige så godt selv sige, hvad det er. Hvis I primært er orienteret mod aktier, så har I en kæmpe fordel ved aktier. I kan slå op på en børs og se, hvad er værdien aktuelt på jeres aktie. I kan sætte den til salg frem med jeres smartphone, frem med iPad'en, sætte jer ved PC'en, så kan I trykke på selv, og så har I pengene på jeres konto dagen efter. Sådan fungerer det ikke med vores produkt. Som udgangspunkt, så vælger I, når I går ind i det, om I vil binde jeres penge i 5, 10 eller 15 år. Men når det er sagt, så er der også en mulighed for at komme ud. Min påstand er, at langt de fleste af os, hvis vi laver en cirkel, kigger på vores formue, jamen så har vi gavn af at have noget, som er ultralikvidt, som vi til enhver tid kan sælge. Men nogle af os kan måske også have en del af vores opsparing, som kan være mere illikvidt i nogle produkter eller vores. Når det så er sagt, så betyder det ikke, at hvis man alligevel får behov for at realisere en investering hos os, at man ikke kan gøre det. Vi lancerer til januar 2021 det, man kalder en brugtbørs. Det bliver en platform, der gør det muligt at sælge sine lån, man har lavet hos os, og på den måde realisere det. Men der er selvfølgelig ikke nogen garanti for, at det går lige så hurtigt som med en C20-aktie. Udover det, så kommer vi i Q1 2021 til at lancere det, man kalder en buyback-funktion. Det er en funktion, hvor vi har allokeret et beløb, der gør, at man kan gå ind og udfylde en blanket på vores website, gør opmærksom på, at man ønsker at forlade investeringen. Så har vi en behandlingstid på 5 dage, før at pengene vil være overført til ens konto, men det sker vel at mærke mod et kurstab. Så vi er ikke super likvide, men vi har indbygget muligheder for, at man kan komme ud før tid. Det var umiddelbart det, jeg havde tænkt at tage med i dag til jer, til en første hurtig introduktion til vores platform og til de produkter, vi har. Vi har mulighed for på vores platform, at I kan chatte med os, I kan ringe til os, I kan også booke et online-møde, og så vil mine kollegaer og jeg selvfølgelig rigtig gerne gå i dybden med casen. Men ellers vil jeg sige tak for, at I lyttede med. Jeg håber, det var spændende for jer. Tusind tak for oplægget. Jeg er nysgerrig på, hvordan får man renterne løbende? Får man dem til sidst, når man får pengene ud igen, eller får man dem løbende? Jamen, det er et valg, man gør, når man vælger sit produkt. Der er som sagt sol og ejendom. Det er det første valg. Det næste valg vil typisk være perioden 5, 10 eller 15 år. Og det sidste valg, man så skal tage, jamen, det er, at nogle af vores produkter har vi skruet sådan sammen, så du får kvartalsvise rentetilskrivninger, mens andre har vi valgt at sige, jamen, der får du dit rente til sidst sammen med din hovedstol retur. Og hvilke får man så udbetalt løbende? Hvilke produkter? Jamen, af de produkter, vi lige nu har, der er det kun på solcellerne, vi har valgt at have løbende rente udbetaling kvartalsvis. Det, der var lidt, skal man sige, en overraskelse for os, det var, da vi startede, der udbydede vi kun produkter med kvartalsvise rentetilskrivninger. Men vi fik feedback fra brugere, som sagde, hvorfor har I det? Vi har i princippet ikke behov for det, men det var noget af det, vi egentlig synes var måske lidt en differentiator ved vores produkt. Men rigtig mange efterspurgte, at de her renter havde de ikke behov for, om ikke vi kunne lave et akkumulerende produkt i stedet for. Så det, vi kan konstatere i dag, det er faktisk, at langt hovedparten vælger at gå ind i vores produkter, som er akkumulerende, altså uden løbende renteudbetaling. Men vi har begge dele. Godt. Og du er jo selv inde på det i dit oplæg her, men lad os prøve at snakke lidt mere om risikoen. Den egentlige risiko ved at låne sine penge ud til jeres projekter, hvad mener du selv, det er? Jamen, jeg kan jo ikke sige, at der ikke er nogen risiko ved det. Det vil være useriøst, men jeg kan fortælle, at vi har erfaringer. Jeg var inde på i indledningen, at vi har aktiver for 23 milliarder. Vi har 12 års erfaring med solceller. Vi har arbejdet med ejendomme i flere år. Og kigger vi på de cases, så har vi jo selvfølgelig sørget for
og lægge os på et niveau, hvor vi historisk set har kunne give de, skal man sige, eller betale de renter, som der skal til her. Vi har så lagt en margen oveni, så det fungerer egentlig på den måde, at vi har en buffer på 20%, som kommer fra vores selskab. Så det skal gå, skal man sige, det skal gå meget anderledes, end det historisk har gjort, for at vi ikke har råd til at betale det her cashflow, og i øvrigt betale hovedstolen tilbage. Men jeg kan jo aldrig sige, det vil ikke være seriøst at sige, at man ikke kan blive udfordret. Men med de data, vi har historisk, så har det ikke været en udfordring. Men der ligger vel også, som du selv er inde på, en risiko ved, at de ikke er så likvide. Altså at man ikke bare lige fra det ene sekund til det andet kan få pengene ud igen. Jamen absolut. En ting er jo risikoen ved selve casen, om man genererer de pengestrømme, man skal, og er i stand til at give det overskud, man skal, og betale de renter og betale hovedstolen tilbage. Men den største risici, det var det, som jeg sluttede med at sige, jamen vi er ikke et produkt, hvor du skal sidde og kigge på aktiekurserne på dagsbasis og vurdere, om du skal trykke på sælg eller køb. Det er ikke det, der er tanken. Men får du behov for at komme ud, så er det, vi har den her brugbørs, og vi kommer med vores buyback-funktion. Så på den måde bløder vi lidt op, men vi bliver aldrig et superlikvidt produkt. Og der skal man jo gøre op med sig selv, om man har behov for at være superlikvid med alle sine midler, eller man nogle steder kan være mindre likvid. Og i det sidste tilfælde, så kan vi være en mulighed. Så snakker du om, at I er på vej til at lave den her brugtbørs, hvor man kan, så kan komme af med sine lån lidt lettere. Det vil så være udbud efterspørgsel, eller hvordan? Ja, det er jo helt gængs ligesom med en aktie. Det er jo udbud og efterspørgsel, der bestemmer vilkårene. Og det vi gør, det er, at vi faciliterer, at man kan udbyde sit lån til salg. Vi kan være behjælpelige med, hvad der vil være en fornuftig kurs på det, men så er det afhængigt af, at der er nogen, der vil være interesseret i at købe det. Og så må vi jo sige, det kender vi jo fra hvis vi kigger på obligations- og kursdannelsen der, men det er jo klart, at hvis vi tilbyder for eksempel et lån i vores ejendomsprojekt på 6% med en 10-årig periode, hvis du om 5 år står og vil sælge det lån, og du på det tidspunkt kan gå i banken og få 10% i indlånsrente, så vil det jo være et mere attraktivt produkt, og så vil du kun kunne komme ud af dit lån ved at realisere et kurstab. Og sådan er det jo, når man arbejder for eksempel med obligationer. Så der er analogien en til en til det. Men muligheden for at komme ud skal være til stede. Godt. For lige at få det helt på plads, altså det er underordnet for investorerne egentlig, hvordan det går med selve projekterne. De får renterne ud, så længe I overlever, kan man sige. Det er først i det øjeblik, det vælter helt, at det er et problem. Det er korrekt. For investorerne. Hvilken slags investorer vil du vurdere, I er relevante for? Og hvem har I? Ja, man kan sige, at hvis man kigger i vores søsterselskaber, Opton og Consensus, der er det jo velhavende danskere, typisk det, man vil kalde private banking, wealth management segmenterne. Der henvender vi os til folk, der har en investerbar formue på plus 5 millioner kroner, og minimumsinvestering er 750.000. Men i og med, at vi nu går ned til 10.000 kroner, jamen så er det jo en meget større del af befolkningen, som har mulighed for det her. Men risikospredning skal man selvfølgelig altid tænke ind. Så har du 10.000 kroner, og skal måske bruge nogle af dem om et par år til en del af betalingen på en bil, eller hvis man stadigvæk gør det, eller hvis du skal flytte i lejlighed, jamen så skal du ikke bruge 10.000 på det her. Men har du måske 200.000, eller har du 300.000, eller har du 100.000, og det hele ikke skal bruges lige om lidt, så kan der være, at nogle af de penge kan bruges på vores platform. Så det er jo altid en individuel betragtning, hvad der giver mening. Har du noget indtryk af, hvem det er, der kommer med de der mindre beløb? Altså, hvilken aldersgruppe taler vi? Jamen, vi kan faktisk se, at det er 62%, der er kvinder. Og det er jo, skal man sige, lidt unormalt, når man taler generelt investering, så plejer det at være mere mænd end kvinder. Vi kan faktisk se, at det er et lidt ældre segment. Da vi gik i gang med det her, og vi gjorde det digitalt, så forventede vi selv, at det måske var det lidt yngre segment. Vi havde troet, at det meget var, i og med at det nu også, du kan kalde det crowdlending, så er det historisk set været meget yngre mænd fra en 30 plus, der investerer i det. Men det er ikke det, vi ser, så vi er over i et lidt ældre segment. Og der er rent faktisk mange kvinder, der i dag er inde på vores platform. Men et begrænset grundlag, 154 investeringer, og de par måneder, vi har været i gang. Så det kan jo være, at det ser anderledes ud om et år eller to. Nu er I jo et selskab, der beskæftiger jer med solceller og klimavenlige boliger. Hvilke selskaber kan man sammenligne jer med, hvis man sidder derude som investor?
Det er et godt spørgsmål. Hvis du kan tage mange vinkler på det. Hvis du betragter det her som en grøn investering, og du er ude efter et afkast, så kan du jo i princippet kigge på mange ting. Der er jo, hvis du kigger på bankerne, så er der snart ikke en bank med respekt for sig selv, som ikke har et grønt produkt. Det, jeg synes, vi kan komme med, det er, at vi kan dokumentere, at der er igen et positivt grønt effekt af det, vi gør. Rigtig mange grønne investeringer, der bliver udbudt. Hvis man udfordrer det en lille smule, så bliver der nogle ting jo kaldt grønt og bæredygtigt. Bare det ikke har med produktion af våben eller olie at gøre. Så der synes jeg, vi har en lidt højere bare for det, vi laver. Så kan du sige, at når det er lån, er det så crowdlending, er det en obligation? Så jeg synes reelt, der kan være mange vinkler på, hvad det er, vi konkurrerer med. Men det er jo forhåbentlig et afkast, typisk set, vi konkurrerer med, hvor man også kigger og vægter lige så høj grad. Hvad er det for en risiko, der er forbundet med det? Så jeg synes, vi har et attraktivt risikojusteret afkast. Det er det, jeg prøvede at vise før med den her summariske risikoindikator. Så er man ude efter noget, der giver udbytte, som er stabilt, så kan vi være et godt bud. Den forrige refererede lidt til, hvad der skete i foråret under covid, hvor der selvfølgelig var noget turbulens på aktiemarkedet, og heldigvis har det skal man sige, ramt et fornuftigt niveau igen. Men der gik vores jo lige skal man sige, glat igennem. De solceller, vi har jo ikke produceret mindre i foråret. De ejendomme, vi har haft, er jo ikke skal man sige, mindre udlejet i og med, det er boligejendomme, vi har med at gøre. Så det er mere kedeligt, det er mere forudsigeligt, og det kan også have sin berettigelse nogle steder. Og der er flere ting, man skal tage stilling til, inden man vælger at låne sine penge ud til jeres projekter. Hvilket projekt er det mest populære? Du var inde på det lidt, men kan du prøve at uddybe, hvor ligger de fleste af pengene? Jamen til vores store overraskelse, så er det vores 15-årige produkt med solceller, som ikke har løbende renteudbetaling, som er mest populært. Det er suverænt, der er størst efterspørgsel. Og vi designede jo det her faktisk for at komme ned i beløbsstørrelse, det kan man så sige, det vi lykkedes med. Men vi troede også, at det her med at have en kortere periode, som for eksempel 5 år, ville være populært. Og det med at lave løbende kvartalsvis rentetilskrivning, troede vi ville være utrolig populært. Men vi blev overrasket, og det viser jo bare værdien af at være i dialog med sine brugere og lytte. Så vi er jo endt et andet sted, end vi troede. Nu har du jo vist os de projekter, I har gang i lige nu, blandt andet 8 lande, hvor I er gang med solcelleprojekter, ja. Og en række boliger også. Har I nye projekter i pipeline? Jamen det næste, der kommer til at ske, det er jo det vi vil kalde en forbedring af det grundlæggende, vi allerede har i forvejen. Så det er brugt-delen, der kommer på, og buyback-delen, det er det næste, der sker. Om vi kommer til at få andre aktive typer i fremtiden, det må tiden vise. Men det er jo klart, at altså, lige nu vil vi gerne være en platform for grønne alternative investeringer. Dem er vi selv i stand til at source fra vores skal man sige, koncern. Og på sigt kan det være de andre ting, der kommer ind, men på den korte bane, så er det vores egne produkter, der ligger i søgebeskeden. Godt. Og med det, så vil jeg sige tusind tak til Crowdson,